Ja, så er vi kommet til den sidste af de her videoer her, hvor jeg gennemgår nogle forskellige eksempler inden for hvad hedder det, Key-Anden-test. Og denne her video her, det drejer sig om, at vi skal arbejde lidt med en hvad hedder det, eksamensopgave, hvor der er tale om en opgave, hvor vi skal udføre en test på en noget. I den her opgave her, eller gennem den her video her, der vil jeg gøre brug af et værktøjsprogram, et CAS-program, som der hedder KeyHat Tools, som man kan downloade frit, og som kommer til at ligge på inde i ens Excel-ark. Det jeg skal nok vise senere hen, hvorhen den kommer til at ligge. Den opgave, vi vil prøve at kigge på her, det er en opgave, som der går ud på, at der har et kommunikationsfirma her, der har gennemført en undersøgelse for et rejsefirma, som er sådan et internationalt rejsebureau, som har specialiseret sig i forretningsrejser. Og det vil sige, at deres målgruppe, det er personer, som rejser i forbindelse med deres arbejde. Og nu har de altså lavet et spørgeskema her, eller de har spurgt om, hvor ofte du er på en forretningsrejse, og hvor stor det her firma er, hvor mange ansatte er der i det. Og så har man altså fundet nogle data, som der findes på en Excel-fil her, og så er der, det første opgave, det er, at vi skal lave sådan et skema, som der står her nedenunder. Hvor vi kan se, at der har vi tre kolonner, og vi har op til fire rækker. Det vil sige, at vi i de to forrige videoer her, der havde vi jo, hvor vi kun brugte to kolonner her, hvor det var mand og kvinde, men nu er vi altså udvide det til faktisk at have tre kolonner, og til gengæld så har vi også fire rækker. Vi skal lave det her skema her, og det gør vi ved hjælp af Excel, så jeg finder min data frem her, som er kommet med opgaven her, og der kan vi se, at det er en ordentlig portion her, hvor der er forskellige, der har svaret, og vi har altså de her to rækker her, hvor der er, hvor ofte er du på forretningsrejse, og hvor mange ansatte er der i det her firma. Og det jeg starter med at gøre, det er sådan set bare at markere alle svarene, ikke spørgsmålene deroppe. Dem skynder jeg mig at markere her, og der er rimelig mange, som I kan se her. Så hvis man skulle foretage det manuelt det her, så ville det jo være alt for stort et arbejde til, at det ville kunne lade sig gøre. Sandsynligheden for, at man laver en fejl, er jo alt for stor. Og så kom vi ned i bunden af det her. Nu har jeg markeret den, og så går jeg op i indsæt, hvor der også er en kolonne her, der står pivot-tabel på. Den klikker jeg lige på her, og så kan I se, at der allerede her er tabelområdet her, der har den allerede fortalt, at jeg har markeret her. Hvis man glemmer det og kommer frem til den her, så kan man sådan set stadigvæk nå det, fordi så skal man bare trykke derover og så markere det, jeg lige har markeret. Og jeg trykker OK, og så kommer der sådan en her frem her, som ikke rigtig fortæller noget. Men hvis vi kigger over til højre herover, så kan vi se, at der er de to spørgsmål faktisk givet. Og det eneste, man skal gøre, det er at sætte flueben ved dem, og så kan I se, så kommer der i hvert fald et eller andet. Så er der også hernede, der kan I se, der har vi rækker, og der har vi kolonner. Og i rækker, der har de den her, hvor ofte er du på forretningsrejse. Så jeg vil gerne have som kolonner, at det er, hvor mange ansatte er der i firmaet. Så den flytter jeg derned, og så kan I se, så ligner det faktisk lidt det skema, som vi skulle lave. Men der er stadigvæk ingen tal. Og det er fordi, at vi hernede i værdier ikke har noget endnu. Og der skal man bare tage en af dem. Det er ligegyldigt, hvad for en af dem. Nu vælger jeg at tage, hvor mange ansatte. Og den flytter jeg så ned i værdierne dernede. Og så skulle der gerne komme nogle
værdier i det, og I kan se her, skemaet er så stort, at det ikke lige kan være indenfor, men I kan se, der er det. Og vi lægger lige mærke til, at i skemaet, der er der en henholdsvis en kolonne hernede, der hedder hovedtal, og det er der også i rækkerne herinde, der er også et hovedtal. Og det skal vi lige være opmærksom på, fordi når vi senere hen skal til at lave vores, vi skal markere området her, så må man altså ikke tage de her hovedtal med. Men opgave 2 er allerede løst nu her. Og så kan vi så gå tilbage til vores opgave her. Der har vi altså konstrueret vores. Så der har vi det allerede lavet det. Så står der i B'eren her, at vi skal opstille en hypotese, der kan anvendes til at teste den sammenhæng, og så skal vi derefter teste hypotesen og signifikant, på et signifikant niveau på 5%. Den her, jeg siger godt nok altid, man skal lave hypotesen først, og så skal man derefter teste, fordi man kan ikke rigtig teste noget, uden man ved, hvad det er, man tester op imod. Men det her program her, KeyHat Tools her, det er lavet sådan, at det faktisk giver en hypotese, både en nulhypotese og en alternativ hypotese, som er generelt ganske vist, men så kan vi sætte den ind i historien, som her er. Så det vi vil nu, det er, at vi vil lave en hypotesetest ved hjælp af KeyHat Tools, så jeg går tilbage til mit område her, som vi har her. Og når jeg gør det, så går jeg op og skal have mit værktøj. Den findes inde under data, og den gemmer sig lige her bag ved mig her, så jeg sætter mig lige her selv ned i hjørnet hernede. Og så kan I se, så er den her KeyHat Tools her. Den klikker jeg lige på, og så går der lige lidt tid. Man skal lige arbejde det frem her, så skulle der gerne komme en kasse her. Der var den, og der kan I se her, at der er forskellige valgmuligheder, og den vi skal have, det er den, der hedder goodness of fit, fordi det er det, vi laver her. Det er det, det hedder også. Den trykker jeg på, og så er der test i kontingenstabel, som vi har med at gøre her. Den trykker jeg på der, og så kommer den her lille frem her, og det eneste, vi skal gøre nu, det er, at jeg skal have markeret alle de områder, alle mine tal her, altså lige på nær de hovedtal, som jeg hvad hedder det, talte om for lidt siden. Og det vil sige, at jeg skal have fat i dem der, altså mine fire rækker og mine tre søjler. Og så har jeg gjort det, og så kommer de ind der, og så trykker jeg OK. Og så er opgaven stort set løst. Fordi så kan vi se her, der står der, at den har lavet en hypotese, der er uafhængighed, altså ingen sammenhæng i kontingenttabellen, og så er der en alternativ, der er afhængighed. Og så kan I se, at den første her, der har den navnet de observerede værdier, det er jo den, som faktisk vi skulle lave, som vi kan se her, vi kan genkende de 868, der stod nede i hjørnet. Så har vi også den forventede, som var den her, hvor man kan huske, at det var noget med, at vi skulle tage søjlerne og summerne og gang sammen, og så dividere med antal i alt. Vi har også, hvis man så lavede det her, så fik man den her teststørrelse, eller man fik bidragene til teststørrelsen, som vi så kunne lægge sammen, og så lægge sammen igen. Og så kan vi se her, at her der har vi altså vores key-anden teststørrelse. Og den er der så også gjort noget ved. Vi kan se, at antallet af frihedsgrader har de også fundet for os. Og teststørrelsen, det var de 10,62, det var den, der stod der. Og så har de også fundet p-værdien. Og p-værdien, den finder vi altså til at være 0,01. Og p-værdien, det er jo den, der afgjorde, om vi skulle acceptere eller forkaste vores nulhypotese.
Og vi kan altså se her, at da, hvis vores p-værdi var over 0,05, altså 5%, hvis den var over det, jamen så kunne vi acceptere vores 0-hypotese, og hvis den var under de 0,05%, eller 0,05, altså 5%, hvis den var under den, jamen så måtte vi forkaste vores 0-hypotese og i stedet for se på den alternative. Og vi kan altså se her, at vores p-værdi den er 10%, altså 0,1, og det vil sige, at den er over 5%, så vi kan altså acceptere vores H0 her, vores 0-hypotese. Og det vil altså sige, og nu er det, at man kan se her, at der står afhængig, der er uafhængighed i kontingentintervallet, eller i vores kontingentinterval. Der er altså ingen sammenhæng, og så kan vi nu gå tilbage til vores historie her, vores opgave, og så kan vi jo oversætte det nu, fordi det nytter ikke noget, at man bare sætter de to ind der, som Kia Tools laver. Det er for generelt igen, man skal sætte det ind i den her opgave her. Og der kan vi altså se her nu, at vores H0, det er altså, at der ikke er nogen sammenhæng med, hvor ofte man er på forretningsrejse, og hvor stor organisationen er. Så på den måde skal man sådan set bare kigge på de spørgsmål, der er, der bliver stillet, og så putte dem ind i de her hypoteser, som der er. Det var måden, man lavede B'eren på. C'eren vil jeg ikke komme ind på i denne her video her, fordi den har ikke så meget med test at gøre. Det er en anden del af den. Det er noget binomial fordeling, som vi kan tage på et andet tidspunkt. Så det var altså den sidste video i, hvordan man laver noget med test. Jeg håber, at I blev lidt klogere af det.